I den her weekend har vi været til distriktsstævne her i Stævnstrup. Og lørdag der skulle jeg starte LB2 og LA1 på Lady. I LB2'en der redde 0, og så vandt jeg den. Og i LA1'en der glemte jeg 7'eren, så jeg redde en volley og fik 4 fejl. Og lørdag, jeg har haft 2 ponyer med på Flippa i LA1'en. Der redde jeg 0 og fik en 3.-plads, og i LA2'en der fik jeg desværre en bum på første spring. På Novi redde jeg også eller 2, og der var jeg også 0, men ikke hurtigt nok. Jeg redde min faste MB på Novi, og der var hun også 0, hun var rigtig sød. Og søndag der redde jeg også alt på 2, eller i dag redde jeg også alt på 2, og eller 1. I alt på 2 der redde jeg også 0 og fik en 2. plads, og i eller 1 der tog jeg en bum på anden sidste spring i omspringningen. Ja, jeg har også reddet i dag. Her i LA1'en på Flipper, der fik jeg en bum, og så i LA2'en, der fik jeg en 3. plads. Og på Norby i LA2'en redde jeg også noget, men desværre heller ikke hurtigt nok. Og i MB'en fik jeg et stop ind i kombinationen.